var så fuld af ødegutter. Hvor stor er han? Hold kæft, fint. Hvad sagt, han stor? Han stor. Så der, mand. Hvad så er den? Hvad så der, mand? Hvad så der, mand? Det går godt. Men nu ser sgu godt ud, mand. Har fået det helt på. Gule sko, blå og bukser. Kom den vesterne hele. Jeg lige måtte så kræfte mig også godt, du ved at sige, men du kræfte mig godt. Du må også få brevene på. Hvor fanden er Persien? Var det ikke op? Var det ikke går op? Var det ikke dig, der var i klubben ud? Pejs udenfor. Stå udenfor. Og nu din kæft for helvede. Ja, kom. Se udenfor. Pås. Hvad? Hvad så prøv at sige, hvad så? Jo, vi skulle alle sammen sove, og kræfte mig godt. Se kræfte dem, ja. Hvad så gutter? Der kunne man være her, hva? Jeg også vil præcis sige, at det var fordi, at der var bare kø på motorvejen eller sådan noget. Ja, vi mangler jo sådan set også Axel. Axel, ja. Op, det var altid så langsomt kropdeme. Hold nu, det er for at få kropdeme. Kæppen! Nu går jeg lige, jeg skal lige så hen min rockerhjelm, ellers ser jeg hovedet krokker ud. Så er jeg til klubmøde. Hvad siger du? Jeg tror, Axel er fast på motorvejen. Det var da helt utroligt. Og nu er din kæft for helvede, Finn. Det er kraft ædme utroligt med dig. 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 Kraft ædme chokolade, du kan æde, hvis det gør kraft ædme utroligt med din kæft. Er det chokolade? Kraft ædme chokolade, du er de fede dyr, man kraft ædme gå ud af. Skal vi vente på Axel, eller hvad? Skal vi bare starte? Det er dumme rassi. Ja. Vi skal Axel med for helvede. Jamen, hvad synes du ellers? Lad os gå ind og møde det... Jeg indkalder til møde. Klubmøde. Ja, og klubmøde. Og nok lige, jeg er fra 13. 14 også. Jeg tror også, jeg ligger rimelig godt sådan 13 der. Og skulle vi lave holdsoverretning? Så er der klubmøde. Det er ikke fedt stående, Præs. Hvad fuck er det for en grim logo? Det man ikke er svin, det der kraft, det man er en ørn, eller hvad fanden er det kraft, det med en fugl? Åh, kæft, det er grimt. Hold nu din kæft, Finn! Det kan sgu da være vildsvin. Åh, nu kæft, du larmer. Okay. Da vi de her håndoprækninger om alle dem, de er her, okay? Store! Jo! Lars! Ja, jeg er her. Axel! Lå. Ken! Hvad er det for noget? Skåling. Finn! Ja, hold din kæft, Finn! Ja, for helvede! Hold nu din kæft! Hvad er Speedy? Kom, det er mere! Kom, det er mere! Du ser godt ud af Speedy! Kæft, du ser godt ud af! Kæft, du ser godt ud af! Du ser godt ud af! Stor kraft, du ser godt ud af! Kæft, du ser godt ud af! Det er godt at høre! Hold lige hørt den af, drenge! Kæft, du er grimt hård! Jamen, så vil jeg... Kæft! Jeg starter med at sige velkommen til endnu et klubmøde hos Rocker Lidt Fine. Fuck, det er fedt, mand! Jeg håber, vi alle sammen får en rigtig hyggelig aften, og så vil jeg sige velkommen til. Vi har lige et tidsband, vi skal igennem her. Der er første indslag med... Der er klubfestkampen med Præsi. Det er mig. Du må ikke ryge indenfor for helt. Hold din kæft. Der har vi også et indslag fra Præsi, som er en lille overraskelse til alle sammen også. Det er også med mig. Og så til sidst i den her måned. Så bedømmer vi jer, I får karakterer, som I ved. Blev en god rocker, kraftedeme hjem. Pøst til 12-tal, ja mand. Kraftedeme med sygdommen, jeg har kraftedeme en god rocker i dag, i år. Måned. Det med også, jeg er god rocker, kraftedeme hjem, helt fint. Ja, også mig. Så, okay, lad os starte med det første. Det er det specielle indslag, og en lille overraskelse til jer alle sammen, som jeg har større for. Igen, i den her måned, har vi holdt kriminaliteten ned på 0%. Og det er stadig med godt gået, drenge. Det kan jeg godt krabbe jer selv på skulderen for. Kraft ædme godt, Lars. Det var kraft ædme lidt spiller også. Kraft ædme godt, mand. Kraft ædme sparker ham der gulden lige ved, mand. Kraft ædme, kraft ædme, jeg var lige ved. Ham der gulden der, ham der pakker den inde på den der blok der. Kraft ædme lige ved, sparker ham lige hovedet, mand. Kraft ædme. Ja, sgu bare kraft ædme, bare have en lille los i hovedet, mand. For sødt han er. Kraft ædme. Lille næ. Den lille idiot, mand. Fucking idiot, mand. Fuck ham, mand. Du bøsje, jeg kraft ædme, ja. Sødt han er, sgu han smæk. Vi skal på tur. Ned til den lokale motorcykelforhandler. Og så lige ud og kigge på motorcykler alle sammen. Hvor fedt, mand! Fuck, det er fedt, mand! Overhovedet ikke noget problem. Det er ikke noget problem. Vi tager fat i den store dåse i dag. Og tager hånden helt ned i den store pose. Vi skal dåse. Og så finder vi sådan noget. Ja. Så skal vi videre til næste punkt på listen. Som er bedømmelser af hvor er med Præsi. Og det er også mig, der er Præsi.
Okay, vi kan jo starte med store her til venstre for mig. Lolo, Lolo, det er mig. Jeg har valgt at give dig et 11-tal. Lolo, Lolo. Og det er ud af 13, fordi vi kører efter 13-skalaen her. Kom til mig, kom til mig, kom til mig, kom til mig, kom til mig. Det er godt klart, mand. Store, du gør det eddermame godt. Vi har snakket noget om dit temperament, og hvordan du skal opføre dig ude i offentligheden. Og det gør du eddermame godt. Derfor har du fået et stort, flot 11-tal. Tusind tak, prøv at sige. Kræft dem glad for mig. Kræft dem godt, mand. Kræft dem glad. Der har vi Ken dernede. Ken, du har fået et flot, flot 12-tal. Ej, det er yderst af finurligt. Du gør det rigtig godt. Det synes jeg godt nok. Der har kræft dem også rock-agtigt. Du gør det super, super godt. Derfor har jeg valgt at give dig over skalaen. Jeg har simpelthen valgt at give dig et 14-tal. Hvad fuck? Jeg kæft, det kræft dem op, men hold da kæft, Ken. Kræft dem af, Ken. Kræft dem, men det synes du roller kender, Finn, man. Kræft dem, men det synes, Finn. Du gør det super godt. Der har vi Aksten. Der har været lidt uenigheder mellem dig og mig, Aksten. Og de sko der, du render rundt i. Det skal ændres på. Derfor har du fået et 20-tal. Der har vi Speedy. Kræft dem, jeg. Speedy, jeg synes, du gør det super godt. Du panter nogle af alle de der energidrik, og så det kan jeg godt lide. Du tager initiativ. Jeg drog før, da jeg ikke kom, præcis. Drog før, da jeg ikke kom, ja. Du panter dem. Du sørger for at få dem pantet. Det Men Speedy, så bare fordi, at har du også pantet mine Red Bulls? Kræft dem. Så skal vi til den her sidste, og det er dig, Lars. Jeg vil gerne starte med at spørge dig, Lars. Hvordan synes du, det er gået? Jeg har lavet sindssygt mange grønne ting. Mig og Store her, vi var ude og banke nogle af de der små på hjørnet der. Mig og ham blev også stor, ikke? Og så efter vi var kørt, ikke? Så kom der nogle flere af de der små bavianer der. Kan jeg love dig for, at de fik også nogle smæk, mand. Hold nu kæft, hvor de fik smæk. Du var rockagtig, mand. Fucking, du var mega rockagtig, mand. Det er rigtig nok. Det var pisse rockagtig, mand. Ja. Ved du hvad? Jeg var så pressig. Det synes jeg slet ikke, det har været sådan der, Lars. Det synes jeg slet ikke. Ved du hvad? Jeg har bedt dig om at tage det pisse op ude på toilettet. Jeg ved udmærket godt det. Jeg ved udmærket godt det. Kræft dem, før jeg tror, at de er tidligere. Kræft dem, også, mand. Det er rigtig nok, det siger, mand. Så bliver du kræftet med ulækkert. Hold da kæft, mand. Tør det op for dig. Undskyld. Det synes jeg ikke, det er godt nok. Derfor. Kræftet med ulækkert. Så har jeg valgt at give dig et 0-3. 0-3? Kræftet med ulækkert. Hvorfor 0-3, mand? Det er kræftet. Det er hvem af dine tal, der er kræftet med. Hvad så, mand? Hvad så, mand? Jeg er da pisse ligeglad i, mand. Se der. Jeg tror lige, vi skal... For helvede, hvad laver du der? Hvad laver du, Store? Kom, dæmme! Jeg er stadig pænt, Store! Åh, for helvede, mand! Fuck! Bare gå på problemer, når vi hører, du kan godt, dæmme! Men så bakker jeg bare lige tilbage, så! Nå, nej, vi skal ikke tilbage nu! Det ser godt ud, gutter! Det er rågang, det er fucking rågang, det er fucking hårdt, dreng, jeg lige lavede. Skynd dig tilbage, før du bliver grøn. Åh, brænd, der er nu! Så kører vi sgu. Kom nu, for helvede, Pressi. Fuck, du kører hurtigt, Pressi, mand. Åh, der er en jævn i håret, ikke? Hallo, for helvede, vi har fyldt dig ikke givet at køre med, for helvede. Vi venter, gutter. Yes, det er modtaget, chef. For helvede, Pressi! For helvede! Ej, nu skal vi ikke hæve hastigheden til 55. Fuck i helvede, Finn! Brug her, dreng, der er lige gruppen med hurtigt. Finn, kør lige i mig allesammen. For helvede, Finn! Kan du ikke? Det er kropdæmme, jeg gider vi simpelthen ikke se på det, der finder kropdæmme.
Krop der ædme utrolig, Finn. Finn, du kan lige lide mig. Finn, du kan lige lide mig, Finn. Jeg har ikke krabt nogen. Krop der ædme utrolig, Finn. Kan du lige... Hallo, prøv at sige. Prøv at sige, kan du lige ind i mig sådan der? Gjorde jeg? Krop der ædme holder, altså. Jo, fast og fedt, ikke? Skal lige tage os op en gang. Du bliver nødt til at kigge derfor. Det kan godt være, at du ikke kan dreje hovedet med din store nak. Men det duer ikke ud i trafikken. Men det er for helvede! Jeg er enig der, jeg er fuldstændig enig. Gå væk, mand, og din dødsrøv. Satan da. Kruf, ædme, kruf, ædme, kruf, ædme, kruf, ædme, er den op til venstre her? Tror du ikke, at han vil sin mål cykler tilbage, tror du? Ja, det er lige det, jeg tænker på. Nej, jeg tror, at han er ligeglad. Tænker, vi skal ned bagefter, så skal vi kofte dem købe dem alle sammen. Kofte dem, tænker jeg, er en god idé. Kofte dem. Ja, det er en skide god idé. Ja, det er en skide god idé. Ja. Den er fed, den er ringe, men er fucking jeg svæver, så kørte jeg også lige pludselig, ringe. Og så lige pludselig, så kørte jeg bare så hurtigt, men jeg kunne ikke se, hvor hurtigt jeg kørte, men... Det var fedt, det var kraft, det var jeg glemte du, en kraft, det var så hurtigt, det gik. Det var fandme jord, det der, mand. Men hvem skal vi starte med? Tænker jeg godt tænke mig en prøvetur først. Blik prøvende, det er fedt, det er jo kraft, det med. Nu vil jeg godt, nu starter lige for, nu vil jeg sgu komme et godt tilbud. Hvor meget kraft er de, eller hvad? Der kan være, kan det koste. Nu skal vi til den seriøse snak, kan man sige. Hvad kan det koste? Kommer an på, hvilken en I skal have. Dem alle sammen! Nej, det var helt lortet, tror jeg. Helt lortet, tror jeg. Du kommer med godt til på en trehjulet knaller. Nu, ja. Jeg ved godt, jeg står til det. Lidt meget, men jeg kommer med godt tilbud på 1200. Ja. Det er en god pris, jeg vil kraftedme sige. Uden er det kraftedme lidt. Det er, ikke, det er jo, det kørte jo ikke lige som smurt. Åh, oh, det gør den, det gør den. Den køber kraftigt lidt på turen, synes jeg, kraftigt med. Den billigste, vi har, den koster 310.000. Det er ikke i orden, kraftigt med. Det er sgu da pisse dyrt, kraftigt med. Så må det en helt normal knaller. Hvem er det helt normal knaller, kraftigt med? Kraftigt med en ny scooter. Hvis vi skal have scooter, så koster det 15.000 stykker. Kraftigt med en, så vil du tage. Så er det kraftigt med, vi tager. Det er kraftigt med, vi tager. Det er alle sammen, vi tager. Alle sammen, vi Så I skal alle sammen med. Vent lige, gang, altså. Jeg har lige et spørgsmål. Er det, prøv at sige, er det rocker at køre scooter? Det er rocker. Det kan jeg love for. Men så vil jeg godt købe scooter. Så har vi alle sammen scooter. Hvad er kraftigt med 9 uger? Jamen, er det modden, eller er det det normale? For modden ikke får mange spejle på, hvis det så endelig skulle være. Og man kunne regne vores mod. Hvad er det, du bruger et spejl til? Jamen, altså min sidespejl lige svøgte ud, så jeg kommer til at køre til højre for tidligt. Okay, yes, jamen det bliver en fag jo så. Kan du må lige fuck it! Kan du må lige fuck it! Du står og kalder os fuck it, kraftedeme! Hvor til at hedde fag jo? Hvad er det for noget, mand? Kraftedeme, hvad er jeg undskyld for det, så er det fuck it, fuck it, man. Fuck it, man. Kraftedeme, hvad er kraftedeme? Tror du, det er bøsser, eller hvad? Kraftedeme, kraftedeme, bøsser her, kraftedeme. Kraftedeme, Lars har givet fingre, kraftedeme flere gange, du nogensinde har lige dit kraftedeme. Hvad sagde den? Hvem er det der? Ja, den er kraftedeme god, er kraftedeme, ja. Præcis, skal jeg lige introducere dig? Hvem er hende der? Skal jeg lige introducere dig til hende? Ja. Okay, jeg kommer til hende. Det var nede i klubben, tror jeg. Hvad så dør, mand? Jeg hedder Store. Og det her, det er det er mine venner. Axel. Det vil jeg spille kraft med jer. Kæft, du ser godt ud kraft med jer. Hvad hedder du, ligesom? Cammy. Kan du ikke starte lidt højere, mand? C eller K? C. Skal du med ud og have en tur på racermaskinen? Ellers tak, du. Nej, det er ikke det tøjninger, du har på ham, det er kraftedeme, ja. Ja, det er det. Kraftedeme, præcis, vi skal også have tøjninger på rammen, er det ikke glemt? Det er fandme tråd. Jeg tør ikke have tøjninger, det gør jeg sgu ikke. Præcis, kan vi ikke få en fælles tatovering? Scooter, eller hvad? Det... Hvis I bare følger med en gang. Det synes jeg. Det lyder som en god idé. Det er faktisk... Rigtig rocker. Rigtig rocker, mand. Det er kraftedeme, man går til på, du kommer op det der. Fem med jorden, tak skal du have, Spie. Kraftedeme. Giv den her hjelm på mere. Tak skal du have. Jeg skal bare så sådan der hurtige scooter. Ligesom de andre. Yes, og du skal være den hurtigste af dem alle. Hurtigste, det der med alle spejlene. Fucking nok, jeg giver et lort så. No, okay. Ja, den er også højere, den er scooter. Yes, jamen hvis du skruer under her en gang, så får du lige papirerne og nøglerne. Så skal vi fandme have dad op til Rockerborg med. Det er simpelthen fedt. Hvor er det
kører vi kropsdel med jer. Så kører vi fandme stor godt der.